Der er muligt danskermøde i Bundesligaen fredag aften, når Schalke 04 har besøg af Hannover 96, som de jo rettelig hedder. Spørgsmålet er så, om de to danskere kommer på banen, eller vi kun får den ene at se. Det må vi så finde ud af fredag aften, men Mikkel. Schalke mod Hannover. Hold sådan, ja, Schalke ligger midt i rækken, og Hannover nede i den tunge ende. Jeg synes, Schalke svinger rigtig meget, når man tænker på, at de vil gerne være et tophold, mens Hannover, synes jeg, er en lille smule bedre. Ikke? Så jeg tror faktisk, de får noget med fra Gelsenkirchen, så kryds to. Jeg synes, jeg bliver klog på den her kamp netop, som du siger, med de svingende resultater fra Schalke. Så jeg, men til gengæld, så synes jeg, der er gang i målscoring i begge ender, når de to hold spiller rundt i øjeblikket. Så begge hold scorer. Ja, det lyder faktisk meget fornuftigt, fordi jeg kan ikke finde spilværdi 1,55 på en Schalke-sejr. Det synes jeg er for lidt, for de svinger simpelthen alt for meget. Måske er de lidt i bedring, og det bliver så på bekostning af Pierre-Emil Højbjerg, fordi de sidste 6 uger, der har den plads, han har spillet, det var egentlig Johannes Geises. Han har været i en lang karantæne, men nu får Schalke deres dødboldspecialist tilbage. Det på at give dem lidt ekstra pondus. Det tror jeg bare ikke er nok, fordi han nu forkommer med en frisk 4-0-sejr over Ingolstadt, og det var endda gode nyheder for de to danskere. Både Leon Andreasen og Uffe Bæk scorede. Uffe Bæk, han spillede rent faktisk så godt, at han røg på ugens hold i kicker. Så det kan godt være, at vi har en potentiel lille succeshistorie her i december, der ligger og venter nede det tyske. Så hvis jeg ikke vil spille på 1-tallet, så tror jeg faktisk, at jeg spiller på præcis det samme som dig, nemlig at begge hold kommer til at score. Før vurderingerne her for os, hvor vi altså forventer en tæt kamp i Gelsenkirchen, og Schalke har besøg af Hannover